Dybest set så er grænsekrydsende ledelse jo nøglen til at indfri organisationers potentiale. Hvis vi udadtil er afhængige af at kunne formidle og skabe det gode samarbejde, så skal vi være rigtig gode til det internt. For at vi i Grundfos kan lykkes med den her forandring, så er det vigtigt, at lederne går forrest. Det er en central disciplin, når vi vender blikket fra at lede egen søjle og til at tænke i helheder. Hvad er grænsekrydsende ledelse? Jamen, grænsekrydsende ledelse, det er egentlig, når det er sådan, vi i samarbejde med andre skaber fælles kurs, koordinering og commitment. Kurs, det vil sige, at vi finder en fælles retning, en fælles strategi, koordinering, at vi finder ud af, hvordan skal vi samarbejde om den kurs, vi har fundet, og commitment, at vi rent faktisk også har et engagement til den fælles opgave, vi har. Altså man kunne også vente om at sige, at vi har ikke råd til at lade være, fordi der er simpelthen så meget værdi at samle op ud af det grænsekrydsende. Det er der, man kommer ud af siloerne, det er der, man får noget til at lykkes på nye måder. Det er der, hvor vi får fat i den innovationskraft, som er så vigtig for danske virksomheder. Og så handler det jo også meget simpelt om, at hvis man er siddet ved sin søjle, så ved man jo ikke, hvad der foregår inde ved siden af. Så meget af det her, det handler også meget lavpraktisk om at lære hinanden at kende, ved at vide, hvilke kompetencer har dine kolleger, der sidder lige på den anden side af døren. Og også turde indgå et samarbejde og tænke, jamen det kan man også finde ud af, det er faktisk ikke så farligt. Vi vil bare gerne steppe op, og derfor skal vi finde nye måder at integrere vores organisation på, og metoder, som motiverer til at skabe de fælles resultater fremadrettet. Grænsekrydsende ledelse er ikke en ledelsespraksis, der skal stå alene. Der, hvor vi mangler noget, det er faktisk et ledelsessprog, en ledelsespraksis for det at lede ud af egen søjle og lede i helheden. Lad mig give et eksempel. Hospitalsledelsen har en opgave i at lede hele hospitalet. Patienterne er ikke kun lokeret til at have en problemstilling, der kan håndteres i et enkelt speciale. Så vi bliver rent faktisk nødt til at have et ledelsessprog, der rækker ud over vores egen søjle og ind i de andres specialer og søjler. For at vi er klar til den her nye organisation per 1. oktober, så har vi etableret teams, som rejser rundt og holder ledelsesmæssige workshops i forskellige geografier for at skabe ejerskab lokalt og netop at sikre sammenhæng, både på tværs i den lokale geografi, men også til den store fortælling på tværs af Grundfos. Vi skal væk fra at kun, og jeg siger kun, lede i egen søjle. Vi skal fortsat lede i egen søjle, men de opgaver, vi ikke kan lykkes med alene, der skal vi rent faktisk se samarbejdsrummet, eller fladen til de andre, som vores maskinrum. Vi er ved at være så langt med vores forskning nu, at vi har knækket nogle af koderne og fundet frem til, hvad der skal til, for at vi kan lykkes med grænsekrydsende ledelse. Vi har fundet 3 trædesten. Den ene handler om differentiering, den anden handler om integration, og den tredje handler om innovation. Differentiering handler paradoksalt nok om at sætte grænser og finde ud af, hvad er det, vi står på selv. Hvad er det, der er vores eget fokus, vores eget beslutningsmandat og vores egne opgaver. Dem vi kan løse uden at være afhængige af de andre. Når man har styr på det og et godt fundament i det, så kan man lave integration. Det er der, hvor man bygger broer til de andre. Det er der, hvor man begynder at række ud i et fælles engagement om at løse noget nyt. Og når man har den tryghed med hinanden, så kan man lave innovation. Og det er her, man finder de nye, gode, stærke, langtidsholdbare løsninger, som virkelig kan noget nyt. Eliteidrætsfolk, de skal bruge 10.000 timer på at komme øverst på skamlen. Sådan tror jeg også, det er i vores erhverv. Så den der tilgang til, at man vil dygtiggøre sig og faktisk investere i at blive dygtigere, det tror jeg, det er helt afgørende. Vi har ikke råd til at lade være.